Nogle semesterprojekter er så sjove, at vi fortsætter med dem selv efter eksamen er overstået. Vores projekt er denne robot, der siden eksamen har forbedret sig rigtig meget, og her ses den til Robocop for andet år i træk. Detective Robocop går ud på at få en robot til at køre af sig selv og klare flest mulige forhindringer på banen. Det kan f.eks. et point at køre igennem en gul port, eller at klare racerbanen hurtigt. Formålet er at inspirere ingeniørspirer i alle aldre til at lave køretøjer, der kan gøre ting af sig selv. Vores lille græshoppe var oprindeligt en fjernstyret racerbil, men den er nu ombygget til at kunne køre helt selvstændigt. Den har fået øjne i form af infrarøde dioder og modtagere, så den kan se stregen. Følehorn, så den kan mærke en port. Den er nemlig lidt nærsynet og kan ikke se til siden. Og ikke mindst et integreret computersystem, der kan styre det hele. Hold da fast. Det har den sjældent gjort før. Hvad sker der? Ja, Jesper kære på